Med den her lille dissektionsvideo vil jeg vise lungerne, deres væv og deres funktion. Det jeg har liggende her, det er lungerne med deres lungelapper ud til hver side, og den forreste store runde del, det er hjertet. Men lige nu handler det om lungerne, og det store åbne rør i midten er luftrøret, der er skåret over. Det jeg tager fat i nu, det er luftrøret, hvor kanten af luftrøret ind mod spiserøret er lidt blødere end selve bueringene rundt. I kan se, at det jeg holder her er luftrøret, og hvis man kigger ned i, hvor jeg har lavet et snit, så skulle I gerne kunne se, at den forgrener sig længere nede, at der er nogle rør, det går ud i, og her til den anden side kan man se, at den her forgrening, bronchien, deler sig i flere bronkier dernede af. I kan også se her, at lungen er delt i, vi skal lige have fat i lungen der, at man kan se, der er flere lungelapper, og man kan sige, at hvis dyr kommer op og slås, og den ene del bliver beskadiget eller punkterer, eller får en infektion, så går den infektion ikke ud i hele lungevævet. Her kan man i hvert fald tydeligt se, hvordan luftrøret deler sig ned i bronkier, og de her bronkier deler sig endnu mere. Jeg prøver lige at sætte et pusterør ned i en af bronkierne, så kan I se, hvordan lungevævet kan arbejde. Prøv at se, hvordan det svulmer op. Ja, udåndingsluften for den der er meget ulækker. Men prøv at se, hvordan lungevævet kan udspiles og opsvulmes. Når man kigger på den udspilede lunge, kan man se, at overfladen er blank og fin og lyserød. Og man kan se på den lunge, som stadigvæk er klappet sammen, der er et sår. Og senere fandt jeg ud af, at den havde 3 brækkede ribben. Så jeg tænker, at den har fået en punkteret lunge.